Historien om en sang er blevet til på den måde, at vi havde et fantastisk samarbejde med Hjemmehjælpen her i kommunen. Og de gav os en liste med navne på folk, som de mente kunne være spændende for os. Det kunne være om med bittesmå stikord som sygeplejerske New York eller sømand Molslinjen. Og så tog jeg ud og snakkede med dem, tit samtaler på en 2, 3, 4 timer. Og jeg sluttede altid samtalen med at spørge, om de havde en sang, som var deres sang. Og de sange har ligesom dannet rammen eller indrammer monologerne i forestillingen. Så alle sangene er valgt af de mennesker, jeg har talt med. Vi er gamle, vi bliver mobbet af alle de der unge politikere. De siger, at vi er for mange, vi er for dyre, vi er for besværlige, vi lever for længe. Dejlig forestilling. Rørende og går der ind til benet. Det kunne man jo se på publikum også. Altså, man kan jo se, pludselig så nogen, der tog hinanden i hånden foran dertil. Den gik helt ind. Og når man har hinanden og snart skal have guldbryllup, så er det jo også sådan, man ved jo, at det er ikke den længste tid, man har sammen tilbage. Skal vi ikke lige gå derind? Jo, det kan vi da godt, siger jeg. Og så går vi ind til bedemanden og får det hele ordnet. Nu skal du høre. Jeg skal ikke have noget af avisen. Ikke før bagefter. Jeg skal jo ikke have alle mulige komme rendende, vel? Nej, det skal jeg heller ikke, så. Det skulle hun heller ikke. Og så vil jeg gerne brændes. Ja. Hvorfor ikke? Ja, det vil hun også gerne. 2 brændinger, tak. Og så får vi det hele hjem. Så får vi det hele hjem i sådan en blå mappe. Sådan en blå... Der er en ringbind ja, sådan nærmest. et satik. Ja, det er sådan hårdt udenpå, og sådan en mørkeblå. Lille, flot, mørkeblå meget fint, lige til at få øje på. Og så sætter vi det ned under fjernsynet. Ja, under fjernsynet har vi stillet det på der står alle fotoalbumene først, og så videofilmen, og så kommer den. Og så kommer den så, ikke? Og så vil man kan se det lige, når man kommer ind i stuen. Ja. Så vil vi vise den til vores søn. Ja, vi har vist det til vores søn. Og så har jeg fortalt ham, der står det, fordi han skal jo ikke gå og lede efter den slags, når tiden kommer, vel? Han skal ikke rende rundt og lede efter det, når tiden kommer, vel? Ja, Marianne, du har lige været at se historien. Ja, det har jeg jo. Altså, jeg synes, det var en fantastisk forestilling. Også fordi det griber en, eller det greb mig rigtig meget, fordi der er noget med, at man kan genkende situationer, livssituationer, som man ligesom tænker inde i sig selv, jamen sådan har du også oplevet, eller ja, det er jo rigtigt, hvad de fremkommer med, eller hvad I fremkommer med. Jeg synes, det er meget bevægende, og jeg kunne enormt godt lide jeres skift. Det ene øjeblik, så græder man, og det næste øjeblik, så er man fuld af tårer, og følelsesmæssigt går det op og ned. Man bliver berørt, man bliver forført følelsesmæssigt. Og det gør det jo ikke så tit, fordi mennesker åbner sig ikke op, sådan som I gør det på en scene. Og vi har 7 piger, den yngste er 6. Hun er en bedårende skøn lille heks. Hun ligner den sussen, jeg mødte i bussen, men i rutebil kører jeg aldrig mere med æver som blind passager. Hvis han vil møde mig, så har han værsgo at komme hjem og besøge mig. Så det gjorde han. Da jeg åbnede døren, så sagde jeg, jamen du godeste, hvordan er det, du ser ud? Hans jakkeærmer, de var alt for lange. Og det har vi tit grinet af. De lange muffedisser. Hans lange muffedisser. Det blev de bedste 25 år af mit liv.
Vi har haft forestilling ude på plejecenteret og har inviteret pårørende, vores beboere og vores personale med. Og det har både været dagvagter, aftenvagter og nattevagter, så alle har haft glæde af den og ved, hvad der er foregået i huset. Altså, jeg kan godt opleve, at medarbejderne genkender historien, der er i stykket, eller historierne. Og de pårørende kan genkende, gud, sådan har min far eller mor også været. Og den værdi, det har givet for borgerne, er jo også, at de har haft noget at snakke om. De har haft noget med at skabe noget sammenhold. Det har faktisk givet rigtig meget. Også for medarbejderne kan starte hukommelsen op igen hos de demente. Så nærmer tiden, da jeg må væk. Jeg hører vinterens stemme. Til at se jeg er kun her på træk, og haver anden sted hjemme. Kreativt Otium-projektet, som historien om en sang jo er en del af, har nu kørt her i Odsherred Kommune et stykke tid. Så Sten Ide, hvad har det så gjort godt for? Det har gjort det ved ensomme ældre, at de har fået et socialt netværk, og de har fået nogle historier, som er forskellige, men når de fortæller om dem, så begynder de også at kunne sætte deres liv i et perspektiv, og så bliver livet lidt mere spændende, og så ensomheden den forsvinder også på en hel del måde. Og i forhold til personalet, der er det betydet utrolig meget, fordi det drejer sig om for projektet, det har været, at personalet skulle se den ældre som et levende menneske med en historie og en kultur, og ikke som en kunde eller som en patient. Inspirationen kommer fra, at vi mener, at der er andre veje til at gøre folk mere raske end medicinsk, nemlig ved kultur, ved oplevelser, ved fællesskab, ved glæde, ved sang, ved dans, og jeg kunne blive ved i en uendelighed. Det er det, der hedder kultur på recept. Og det vil sige, at i stedet for at give folk en heksalyd, så kunne man også give dem en oplevelse, hvor de er sammen med andre mennesker.